Maslows behovspyramide, og i bunden har vi så de fysiske behov, som er næsten alle er de samme for. Både mad, drikke, søvn, varme er nogle af de fysiske behov, som vi har valgt. Så Annika har sat nogle rigtig, rigtig fint bedringer. Så. Og så har vi tryghedsbehoven, og de kommer så lige efter, og det er jo sådan noget, dagens Danmark at gøre med forsikringer og røgalarmer og brandalarmer eller hvad det hedder, teorialarmer og sådan noget, så vi kan sikre vores, vores hjem. Og så har vi de sociale behov, de kan være rigtig, rigtig forskellige. Der er nogen, der bruger familien og vennerne at snakke med. Der er også rigtig, rigtig mange herinde, som måske får meget de sociale behov dækket via klassen. Og så er der også rigtig, rigtig mange, der bruger Facebook. Det gør jeg så ikke selv, så derfor har vi også sat Skype på. Det er det, jeg bruger. Så har vi ego-behov. Og vi har sådan snakket om, at vi går ikke så meget op i dyre mærker og ting og sager. Vi har sådan ligesom, at for vores børn, at de har det godt, og de klarer sig godt i skolen, jamen det er sådan ligesom en skulderklap til os, så det gør, at vi har det godt. Uddannelsen, jamen det er jo også, at vi klarer os godt her. Det synes vi også, at det går ind og dækker vores ego-behov. Så har vi stemmerealisering. Der har vi eksamen. Altså det der, inden man går ind, der er man så rygende nervøs, og når man kommer ud, så er man meget helt op og køre. Og det er egentlig også med fremlæggelser. At vi måske ikke er så vilde med at stille her og stå foran jer alle sammen. Men vi gør det, og så bagefter, så har vi det bare så godt. Ja. Det var det, vi havde valgt. Ja. Tak.